Hej og velkommen til vores forening Lad hjertet svinge i takt. Vi er en ny bevægelse for livsglæde og for menneskelig kontakt. Vi arbejder for at bringe musik og sang, berøring og bevægelse ind i hverdagen hos mennesker, som er ensomme og mennesker med demens. Det gør vi, fordi vi ved, at små øjeblikke med nærvær kan forandre en hel dag. Og fordi vi har set med vores egne øjne, hvordan varme og nærvær smitter og spreder sig som ringe i vandet. Vores forening er åben for alle. Pårørende, frivillige, fagfolk og musikelskere. Du kan følge os på Facebook og på YouTube, og du er altid velkommen til at skrive til os på ladhjertetsvinge@gmail.com. Vi vil løbende holde dig orienteret om vores projekter og dele inspiration og gode historier og invitationer til arrangementer. Vi er i hele landet. Lad hjertet svinge i takt.